Oh, worth it. Scoot. Yeah. Yeah, sådan. Godt bare hvile. Help me! The boys in blue are here. Help me! 99! Far og mig, vi er færdig med personen. Ja. Det er godt spillet for helvede. Hvorfor går de frem der, mand? Det kommer for langt frem. Undskyld, Frank. Hej! Alena! 3 mod 2, kom så stille og roligt. Kom så, Alena! Sådan. Godt, Alena. Godt, der Ja, faren er der sgu. Godt spillet! Godt spillet, Frank. Godt ses. Help me! The boys in blue are here. Help me! 99! Lækkert mål, det der. Det kommer foran og sidst, så gør vi det, kører de sammen lige stop. Ja, Philip, 5 mål! Alene! Alene, alene, alene! Hvad skete? Sådan! The boys in blue are here. Help me! 99! Ja, du har speeden! Det er bare godt lavet, det der score! Elegantje! The boys in blue are here. Help me! 99! Ja, stadig, Morten Børk, afsted! Ja, det er fint, kom igen. Du har masser.